Jamen, jeg skal vise, hvordan jeg har oversat og analyseret sådan noget, mine to første sætninger. Og jeg har skrevet det i en Word-dokument, fordi så var det bare lidt nemmere at sådan, kunne se eller overskue, eller hvad det hedder. Og vi starter med sætning 1, som hedder: selvom det var meget varmt, elskede hunden at ligge direkte i solen. Og det første jeg gør, det er at analysere den, fordi at de ord, du skal oversætte til tysk, der har enten sådan meget at gøre med, hvilket ledsætning de er. Så det har jeg gjort. Jeg finder først verberne, som er var, elskede og at ligge. Og så har jeg fundet subjektet, som er det, og hunden. Så er subjektsprædikatet meget varmt, da det, du kan se lighedstegn mellem det og meget varmt. Og så er adverbialledet direkte og i solen, fordi at det har noget at gøre med sådan en placering. Herefter så skal jeg så finde ud af, om hvilke verber der er de finite verber, og hvilke nogle der er de infinite verber. Og i den første del af sætningen, så vil var, det er et finit verbum, fordi at når der kun er et verbum i sætningen, så vil det altid være finit, fordi det så skal bøjes efter subjektet. Og i den her del af sætningen, der er vores finite verbum elskede, da det skal bøjes efter hunden, og at ligge, det er det infinite verbum, da det skal bøjes efter det verbum, det kommer efter, altså elskede. Nu er det en god idé lige at finde ud af, hvilken del af sætningen der er hovedsætningen, og hvilken del af sætningen der er ledsætningen. Og det gør man ved at bruge ikke-reglen. Så man kan sige, selvom det ikke var meget varmt, så står ikke til venstre for det finite verbum var. Så derfor er den her del en ledsætning. Og herover står der: elskede hunden ikke at ligge direkte i solen. Og der står ikke til højre for det finite verbum elskede, så derfor er denne del en hovedsætning. Og det er en god idé at vide, fordi at, så kan man finde ud af, hvilken regel man skal bruge til at oversætte. Og hvis vi skal oversætte den første del, ledsætningen først, så skal vi bruge regel 3. Og regel 3 lyder på, at hvis der er et verbum i ledsætningen, så skal det verbum stå til sidst. Så det gør vi så. Så jeg oversætter obwohl SR, skal vi finde ud af, hvad varm skal være, og det skal så, det kommer så efter, altså det er noget med det at gøre. Så hvis vi går ind og søger på varm, og ind i grammatikken, så er det, har noget at gøre med neutrum, og det var et subjektsprædikat, så derfor skal det stå i nominativ, så det hedder varmes. Det er selvfølgelig skrevet. Og så skulle det finite verbum stå til sidst, og det har vi så gjort. Så den første del af sætningen hedder obwohl es varmes var. Så skal vi oversætte den anden del. Så skal vi først oversætte elskes, hvilket er liebe, men det skal bøjes efter vores subjekt, som er hunden. Og det gør vi ind og søger på. Og vi ved, at hunden, så er det nede RCS, og det er i datid, så præteritum, så det skal hedde liebte. Så står det liebte der Hund. Direkte in der Sonne og at ligge. Så det er zu liken. Så hele vores sætning kommer til at hedde: obwohl es varmes war, liebte der Hund direkte in der Sonne zu liken. Så skal vi videre til sætning 2, som lyder: vi havde allerede spist, da de kom. Og der skal vi egentlig bare gøre det samme som før. Vi analyserer først vores sætning. Vores verber er havde, spist og kom. Så er vores subjekter vi og de. Og vores adverbialet, det er allerede og da det igen siger noget om tid. Så skal vi til at finde ud af, hvilke verber der er de finite, og hvilke nogle der er de infinite. Og hvis vi tager den første del af sætningen, så er havde, det er det finite, da det skal bøjes efter subjektet vi. Og spis, det er det infinite, da det skal bøjes efter det verbum, det kommer efter, nemlig havde. I den her del af sætningen, der er kom det
finite verbum, fordi det er det eneste verbum i den del af sætningen, plus at det skal bøjes efter subjektet, som er de. Så nu har vi altså nu skal vi så bruge ikke-reglen til at finde ud af, hvilken del der er hovedsætning, og hvilken en der er ledsætningen. Vi starter med at sige, at vi havde ikke allerede spist. Der kommer ikke, det står til højre for vores finite verbum havde, så derfor er det en hovedsætning. Og så kan vi sige, da de ikke kom, og så står ikke til venstre for det finite verbum kom, så derfor er det her en ledsætning. Nu kan vi så finde ud af, hvilke regler vi skal bruge til at oversætte. Og vi skal i hovedsætningen her, der skal vi bruge regel 2. Og regel 2 lyder på, at det finite verbum, eller hvis der er 2 verber i hovedsætningen, så skal det finite verbum stå ligesom på dansk, og det infinite verbum, det skal stå til sidst. Så det gør vi så. Så vi starter ud med at oversætte vi, som er wir. Så skal vi have havde, som skal bøjes efter vi. Så siger jeg at have. Gå ind i grammatik. Så vil det noget med wir at gøre, og det er havde, så det er datid på teritum, så derfor hedder det hatten. Så det er wir hatten. Allerede schon skal vi sige spist, og det skal ligge efter hatten, så hvis vi siger spise, og vi lavede det i wir, så er det præteritum, så er det assen. Så wir hatten schon assen, da de kom, der skal vi bruge regel 1, det er jo en ledsætning, så derfor skal vi bruge regel 3. Og regel 3 lyder på, hvis der er et verbum i ledsætning, så skal det verbum stå til sidst. Hvilket det allerede gør, så det var meget heldigt. Så skriver vi der, sige, som er de. Så skal kom bøjes efter subjektet de. Så vi søger på komme. Og det er noget med sige at gøre. Da de kom, det er i datid, så det er præteritum. Så det hedder kamen. Så hele den her sætning kommer til at hedde wir hatten schon assen, da sie kamen.